Hvis I kigger ind i hal 4 her på Agritechnica, så kan I besøge os her i vores handlerboks i hjørnet af Dreyfs Varestanden. På Dreyfs Varestanden, der har vi selvfølgelig stort set hele produktprogrammet fra Dreyfs Vare. Det er jo selvfølgelig vores kendte 6 serier her i forskellige størrelser. Der er de store, små og de store. Og vi har jo også muligheden for at se på vores load-ready løsninger. En lækker frontlæsset klar traktor, hvor alt er integreret i traktoren. Når man vælger en load-ready løsning fra Dreyfs Vare, så er det jo, hvor at det hele det er integreret fra fabrik af, beslaget og monteret. Det er simpelthen den bedste og den billigste løsning, man overhovedet kan lave på en traktor. Går vi videre rundt på standen, så kommer vi forbi vores mejetærskler. Dreyfs Vare er jo kommet op i en stor liga inden for gårdmaskiner, kan man sige. Et godt gennemprøvet tærskeværk, der nu er pakket ind i det, der hedder en 9306 mejetærsker. 6 rysters maskine, 30 fods skærebord og 10.000 liter skruentank. Der er en rigtig god gårdmaskine, der passer til de fleste behov. En anden nyhed, vi har fået med på standen her, det er vores sorte borgerøger traktor, som nu er kommet ned i 6-serien. Det vil sige, at vi nu kan levere den lækre sportsvognsmodel her i sort med stor dækmontering helt ned til 155 heste. Når man vælger at få Warrior-traktoren, så er det jo med et lidt højere udstyrsniveau, der er lidt mere gøjl på, og der er lidt lækkerier på. Men indeni, der er den kæmpe Dreyfs Vare-kvalitet. En af de helt store nyheder, vi har med på Dreyfs Vare i år, det er jo AgriRouter-konceptet. AgriRouter er jo en serverløsning, en deling af data, sådan at alle de data, vi kender fra vores AgroSky-system, den kan vi nu dele med vores samarbejdspartner. Det er vores medarbejdere, vores mekanikere, vores konsulenter, vores maskinstation osv. Og det, der er nyt, det er, at vi her i iMonitoren jo har fået AgriRouteren ind her, så vi kan downloade og uploade under drift. Det vil sige, at vores job de kan deles øjeblikkeligt, mens vi kører i marken, og vi kan dele spor med hinanden, uanset om man så kører Deutsch, Kuhn, New Holland, whatever. Altså en deling af data på en stor platform. Agritechnica er spækket med grej, og på vores land, der er rigtig mange ting at se på. Kom ind og find os. Vi er over i hjørnet i vores danske handlerboks, så giver vi rigtig gerne en rundtur i de nyheder, vi har. Jeg er produktchef ved HCP, og en af de mærker, som jeg er produktchef for, er Pronar, som vi har her på standen. Standen er fuld af nyheder. Skal vi fremhæve noget, så kunne det for eksempel være T185-1, som er en, hvad skal man sige, en videreudvikling af T185, en kroghejsevogn med 12 tons nyttelast. Nogle få detaljer om, hvad er forskellen. Blandt andet så er det ikke boogie, det er to akser, som er ophængt i bladfjeder. Og så er der lidt flere, hvad skal man sige, dejlige features. Der er lidt ekstra automatik og gode ting og sager på den, frem for den gamle model. Så har vi en helt nye T900XL, som er en 49 kubikmeter stor afskubbervogn, som her er monteret op med staldgødningsspreder. Det kan også monteres op med mange andre ting, blandt andet bare en hydraulisk baglåge, hvis du skal bruge den til frakørsel. Du kan sætte ekstra sider på at komme op på 60 kubikmeter. Du har 23,5 tons, du kan putte i den. Drejbare aksler, hydraulisk afstedning på trækket osv. Masser af dejlige ting, som gør det til en rigtig lækker vogn at køre med.